så mange, der har papirerne siddet. Nå, tror jeg. Det er så skide irriterende, for hver gang der kommer sådan en bil, så tror man det er en. Hvad? Ja, der er så mange, der skal kunne kopiere. Ej, Line, skal du ikke bruge det tæt der? Nej, ellers jeg har et tæppe i bilen, jeg bare... Han er Julius! Han er Julius! 8 skaters out of the 4 rounds, 1200 meters, mini-mix. Faktisk, tennis er rummet, jeg forstår det. Og Rasmus har angrebet fra starten. Og hvor du skygger om på ugen. Jeg kan ikke se, man kan ikke se med en 50 meter, så Nej, ikke dem der, som der. Hvad det var, det var lige der køb. Men den der fra hvor... Den der Gustav, han er suverænt god, hvor den er så lige. Nej, den er lidt normalt. Rasmus, Max, August, Josef Bergmann og Johannes Stahl. Og bare der beder ham over hånden. Og imens skal vi gøre klar til løbet på 58 Maxi Mix B, 2000 meter linje. Og det er Nikolaj Bol, NIK, Frederik Jønsson, IFK, Mikkel Rose, NIK, Sascha Madsen, IFK, Laura Kristoffersen, IFK, Cecilie Ottosen, IFK, Mia Heim, IFK, Vanessa Hellmann, Leipzig og Madeline Lej Hansen, IFK. Og jeg har lige fået at vide, at jeg må ikke nævne Madeline Lej Hansen. Så det er jeg holdt op med. Og vi har minimix ude på sidste omgang. Med Max i front. Nu Rasmus! Fremad! Og vi har Max Pedersen, IFK i mål. Efterfulgt af Rasmus Faxholm fra Vark. August. Og Julius.